Okay, hej venner. I dag skal vi have sådan nogle. Altså, jeg skal vise sådan nogle, som man kan sætte på hånden, hvis det er virkelig, at der er sådan noget indeni, som man kan tælle. Altså, jeg ved ikke, hvis I ved, hvad jeg mener, men jeg skal nok vise jer det til sidst. Okay, sådan der. Vent lige lidt. Ups. Okay, hvad er der inde i den? Jeg tror, jeg skal gøre det lidt mere, men jeg kan se, der er det. Ej. Nej. Jeg ved ikke om det. Okay, nu er det nu. Okay, please. Og husk nu like og subscribe, hvis I kan lide videoen. Og husk nu selv at prøve det. Det er rigtigt. Det er seriøst rigtigt. Okay, nu prøver jeg med den anden. Oh my god, det er rigtigt. Husk nu like og subscribe. Det her, det er så vanvittigt. Oh my god. Please, den anden skal være det samme som den der. Please. Okay, jeg skal lige gøre det lidt mere. Nu er det nu. Vent. Så. Kom så, mand. Så. Amen. Ej, den er der. Den er bare grå. Nå, men jeg kan ikke tage den ud. Så tog jeg den ud. Nå, men det er rigtigt. Husk nu, like og subscribe den der lille røde en, der står abonner jer eller subscribe. Husk nu, like og subscribe. Farvel. Og husk nu selv at prøve det. Det er virkelig. Nå, farvel.